Velkommen til min unboxing video. Kæft, det er koldt, jeg tager din hat på. Ja, velkommen til min video her med unboxing af Capri-Sonne Original Deal her. Jeg går med fra Tyskland, der hvor Hitler-manden han boede. Ja, jeg vil så starte med at åbne den ene her. Jeg åbner kun den ene, for det jeg kan sgu ikke rigtig begge i dag. Så ja, det gør vi her. Wow! Det ser faktisk ud med den der løve fra Nogens tøj. Det er jo helt vildt. Nå, lad os bare smage den. Det er meget vigtigt. Ja. Hold nu kæft, det smager godt. Drop it.